Jeg er blind, og når jeg arbejder med dyrene, så arbejder jeg ikke ud fra alt, hvad jeg ser. Hvad er det egentlig, jeg arbejder med? Jeg kommunikerer med dyrene, men det jeg egentlig laver, er relationsarbejde. Relationen mellem dig og dit dyr. Imellem krop og nervesystem. Relationen imellem det, vi føler og det, vi sender ud. Jeg arbejder ud fra det nærvær, der opstår. Kropsbevidsthed, energi, den intention, der ligger, samt tillid. Så når jeg går op på marken for at hente min heste, så mærker jeg den forbindelse, der er imellem os. Og det er igennem ord, igennem tempo, retning og spændinger i kroppen. Den kontakt og den forbindelse, som der opstår, når det er, vi møder hinanden. Mange dyr, de lever i nuet, og de reagerer på vores indre tilstand. Og det er faktisk der ofte de fleste problemer, de opstår. Hesten, der ikke vil gå ind på konkurrencebanen. Hunden, som der begynder at have en adfærdsændring, hvor den gør eller snapper ud efter andre. Et dyr, som der virker slukket og usikker og helt vildt svært at nå ind til. Ja. Hej Passe. Det er så ikke lige dig, jeg skal have fat i. Ofte så handler det her ikke om kontrol, men dyb forbindelse og forståelsen for, hvad der er, der foregår over i dyret og inde i dig. Så det mit arbejde handler om, det er at skabe den forståelse og den forbindelse, hvad det er, deres dyr prøver at fortælle lige præcis dig. Og det vidunderlige er, at vores dyr, de reagerer ærligt og kærligt. Og de mærker os ofte langt før, end hvad vi mærker os selv. Så når jeg arbejder med dyrene, så arbejder jeg ikke kun med adfærd. Jeg går ind og kigger på dyrets personlighed, motivation og helbred. Jeg går ind og kigger på den energi, der ligger i det samarbejde hos dig, og hvordan at vi kan opnå en højere bevidsthed sammen, så du har noget at gå ud og arbejde med. Så det jeg ønsker at give dig videre, det er, at vi behøver ikke altid at skal se tingene, men mærke dem, føle dem og fornemme dem. Okay. Kan du vise mig hen til porten? Kan du vise mig hen til porten? Hen til porten. Kom. Hen til porten. Vis mig hen til porten, hvor vi skal ud. Kan du det? Kan du vise mig derhen, hvor vi skal? Og den stærkeste forbindelse, den opstår som oftest,
når det er, vi begynder at mærke os selv. Det var godt. Flot. Det var super flot. Super godt. Kom, så går vi. Kom. Dygtig. Super. Super godt. Går vi to bare her. Ikke?